Vi starter i Rasmus Seebach-land, fordi Rasmus Seebach, han er fløjet hele vejen til plads nummer 1 på de danske hitlister. Det er helt vanvittigt. Han har gået 3 gange platin. Ikke 1, ikke 2, men 3 gange platin. Og jeg kan fortælle, at han har faktisk solgt flere albums, end resten af top 100 har til sammen. Det er godt lavet, Rasmus.